Jeg tænkte, jeg lige vil give en lille tur i køkkenhaven her, efter det hele det er kommet op. Ja, det er godt, du. Det er godt. Han vil så gerne have ret. Min kære Andrik. Det skal han på. Ja. En masse fine ærter. Og her er der persille. Og alt det her, det er peberrød. Og dem er der mange af, og de er, der er nogle kæmpe store nogle også. Så prøv lige at se hernede af. Se, allerede der kan man måske fornemme lidt guf-salat. For ikke at sige meget. Der er simpelthen så meget. Det er ren overflod. Og det her, det er så gulerødder. Dild, der er blevet lidt høj efterhånden. Og salat i spandevis. I spandevis. Det er helt åndssvagt. Og endnu mere. Så har vi noget rucola, hvor vi lige kom fra. Det er bedre. Det der ved jeg faktisk ikke helt, hvad er. Det ser ud som om, det er noget, der er sået i rækkerne i hvert fald. Og det her, det er vist, hvad er det, de hvide hedder. Der er broccoli, og så er der de andre. Jeg kommer på lige om lidt. Og her er vi knoldselleri. Og her, endnu mere salat. Spandevis. Og endnu flere ærter, så meget Jens vi tømte i går. Så meget vi nu kunne. To hele spande. Dem er jeg i gang med at sortere, så de kan komme i fryseren. Og grønkål. Det smager faktisk ikke af så meget lige nu, men det er vist noget med, at det gør det, når det har fået den første frost, så begynder det at være lidt guffagtigt. Men når vi går over her, her er der nogle majs, tror jeg, der er derom. Jeg kan simpelthen ikke komme på det. De hedder cauliflower. Cauliflower. Nå ja, blomkål hedder de. De andre. Og her der er noget bladbed. Der er den røde. Den røde variant. Her er der den grønne, og det er også bare dernede af. Der er en, der på vej i stok. Der kan jeg se. Pokker. Der var lidt torne. Og her er der lidt bønner. Sådan. Må jeg ikke se, at der ikke er meget batteri tilbage, så må jeg hellere lige skynde mig. Nå, se her. Salat. Endnu mere salat. Det er simpelthen bare så lækkert. Så, det er direkte i smoothie. Store bladbeder her. Og når nu vi skal snakke om, peberrød. Så er det her godt nok. Altså, det er nogle kæmpe store nogle, de her. Se her. Og den der, det er bare mega stort. Jo, vi skulle ikke træde i rækkerne. Og endnu mere bladbede. Og rucola. Ja, så der er bare alt muligt op for grabs. Til smoothie og til salaten, hvis man har lyst til det. Så det var det for den gang. Vi ses.